Jeg har tit en ubehagelig følelse i maven, inden jeg skal på arbejde. Jeg ved ikke helt hvorfor, men hvad kan jeg gøre for at afhjælpe det? Ja, det er jo selvfølgelig ikke rart. Sådan skal det ikke være at gå på arbejde. Det skal helst være sådan, så vi går på arbejde med en rimelig stor portion glæde, eller i hvert fald noget tilfredshed over det, vi skal over at lave. At vi har en fornemmelse af, at det kan vi, at vi klarer vores arbejde nogenlunde godt. Jeg vil starte med at skrive ned, hvad er det for noget, det handler om. For når det bare er sådan lidt i maven, så er det godt at skrive ned, hvad er der ved arbejdet, der generer dig. Og er det noget, du kan gøre noget ved, når du så får kigget på det, du har skrevet ned? Er det noget, du kan tale med en kollega om måske? Og så vil jeg bagefter skrive ned, hvad der er glæder ved det arbejde, hvad det er, der gør dig tilfreds ved at komme på arbejde. Og så skulle det også gerne fremgå rimelig tydeligt, dels hvad der generer dig, men også hvad der gør dig glad, om du skal blive på det arbejde, eller om du måske skal begynde at søge noget andet. Men i hvert fald, tal helst med nogen om det, så det bliver endnu tydeligere for dig, hvad det er, og finde ud af, om du kan gøre noget ved det.